Velkommen til en ny episode af Brug din tablet, hvor vi vil kigge på sikker browsing. Hvis du vil være sikker på, at du ikke kan blive fuldt på nettet, så bruger man det, man kalder en løgmodel. Det vil sige, at alle de skaller, der du kan se der, alle de servere skal man igennem for at komme hen der til, hvor man gerne vil. Det kan man gøre med en Tor-browser. Tor-browseren findes ikke til iOS, men det gør en, der hedder Onion Browser. Lad os kigge på den og lægge mærke til, hvad den hedder. Den hedder Onion Browser. Det er Mike Tigas, der har lavet den. Jeg går op og downloader den. Den koster ikke noget. Og den er på vej ned. Det går meget hurtigt, og jeg kan åbne den med det samme. Og det gør jeg så. I denne her episode er det vigtigt, at I læser det, som jeg har skrevet på min blog, fordi der fortæller jeg lidt mere om, hvorfor man skal bruge sådan en, og hvordan dens historie egentlig er. Nu er vi blevet forbundet, og man kan vælge, hvad for et sikkerhedsniveau man vil køre på. Jeg vælger guldniveauet, som selvfølgelig kræver, at man går gennem flere servere, og det betyder, at den bliver langsommere. Men nu vælger jeg den, og her kan man se startsiden, hvor man allerede har nogle steder, man kan browse på. Hvis man kigger op på løjet, så kan man se, at denne her trafik, som jeg nu kører med, den går igennem tre forskellige lande. Jeg skriver dr.dk, i det jeg går op og kigger på Danmarks Radio. Og man kan se her, at det går rimelig hurtigt. Hvis man vil sidde og se film eller live, så går det meget langsomt, og måske kan det ikke lade sig gøre. Men her kan man se, at jeg kan browse rundt på internettet, uden at nogen kan spore, hvor min søgehistorie har været og hvor den kommer til. Ja, man kan kigge op i settings, det er gearhjulet, og det eneste jeg slår til ud over at bruge standard, det er at den autokompletterer min søgning. Og man kan kigge på det her, og det begynder at kræve noget mere viden. Hvis man vil ændre på det, så brug standardkonfigurationen. Og jeg prøver at vælge en af dem, som der er på forsiden. Og den kommer op her, og det gik også rimelig hurtigt. Det som I ser er i real time, det vil sige, at jeg har ikke ændret på det. Jeg vælger BBC, og der tager lidt længere tid med at få billederne ned, men teksterne kommer hurtigt. Men det er selvfølgelig ulempen ved, at man skal rundt gennem en hel masse servere, det er, at tingene tager tid. Og det er der mange, der ligesom vurderer, at det gider de ikke at vente på. Men det er altså prisen. Her kan man se, at det her side, jeg kigger på nu, den går igennem to servere. Jeg prøver lige en til. Den, der hedder Pro Publica, og der kommer sørme noget op om Trump, der står og gør honnør. Og på samme måde som tidligere, hvis vi klikker op i løjet, så kan vi se, at nu er vi igennem fire servere, før vi kommer til denne her side. Så det er altså den måde, man beskytter sig på, det er, at man kører krypteret gennem de forskellige servere. Hvis man trykker på lagene, så kan man se, hvor mange der kører i øjeblikket, og jeg lukker nu nogle af dem ned, sådan så jeg kun har én kørende. Og det er så den der fra New York Times. Og jeg kører stadigvæk på guldlaget. Man kan godt prøve at køre på sølvlaget, hvis det går meget langsomt. Og det jeg nu viser, det er bogmærkerne, fordi jeg vil lave et bogmærke. Og så skal man lige prøve lidt, hvad man gør. Jeg skal nok gå ind på Danmarks Radio først og fremmest. Så det gør jeg. Går op i
i URL'en og skriver dr.dk. Og når jeg nu er kommet frem dertil, så trykker jeg på det lille symbol, der giver bogmærkerne. Og nede i bunden er der et plus, og der kan man så trykke på plusset. Og så kan man gemme den, og så har man altså den hjemmeside, man vil finde frem til. Så her kan man altså ligesom bygge sin egen hjemmeside op, sådan så at man let kan få fat i dem. Og det her er så en lille episode, der viser, hvordan... Ja, jeg viser lige igen, at jeg tager bogmærkerne frem, og man kan se, at DRTV er nu kommet som bogmærke. Ja, det var så lidt om sikker browsing, og gør mig den tjeneste og læs det, som der står i min blog, så du kan se, hvad det her går ud på, og hvorfor man skal bruge det. God fornøjelse!